Ja. Bed om. Og så siger du tak. Tak. Det var godt. Kan du sige hej til far? Hej. Hej. Er det sjovt at være på Egeskov Slot? Ja, fordi der er osterejer. Ja. Ja. På Egeskov Slot får man osterejer. Ikke også? Så putter mor resten i munden og krøller posen sammen. Øllen tilbage. Ja, måske kan jeg finde. Åh. Nej, ikke flere. Ja, vi skal putte den i en skraldespand. Nå. Skal vi køre hen og spise frokost, ja? Og vi skal lige have en rutsjetur mere. Eller har du fundet noget rutsjebane eller skraldespand? Ja. Du skal lige tage det her, for jeg kan ikke komme op af den der, hvis jeg har den der i hånden. Jeg holder den der. Ja. Så gør det. Tak. Ja, far går over på den anden side og venter på dig. Skal jeg ikke holde hende? Jo. Hej. Hej med dig. Så sætter vi. Er du klar? Ja, så løb du op. Hej. Ja, Stop. Sagde det lige. Ej, ikke på maven, skat. Du skal sidde på numsen. Mor har ikke lavet til at du sammen på maven endnu. Er du klar? Ja. Nu kan du godt snart selv. Jeg tror, hun flyver ud over, hvis hun kører alene. Hvad? Jeg tror, hun flyver ud over, hvis hun kører alene. Griber jeg hende. Men nogen mister balancen. Så. Au. Ja. På maven, eller på numsen, ikke også? Ja. Kom så. Kom så. Mor griber dig. Nej, mor griber dig. Du kan godt. Du kan godt. Kom så. Du kan godt. Du er stor pige. Du er stor pige. Kom så. Kør så. Min mor. Ja, kør ned til mor. Kør så ned til mor. Mor Kør ned til mor. griber ikke noget. Mor holder dig. Mor griber dig. Mor holder dig. Jeg lover dig, der sker ikke noget. Det der holdt jeg dig næsten ikke. Ja, så løb du den vej. Skal du prøve at stå på... Nej, jeg vil godt sidde på det her sejlskib. Hvad? Jeg vil godt sidde på det her skib, eller hvad det er. Så surfer du. Surfer du? Nej. Sæt den over på hesten. Du er på hesten. Er den gået i stykker? Der er der bare sand på. Fin gang. En hest.
Hvad siger hesten? Det er rigtig skat. Altså benene op på den der. Ja, kan næsten ikke nå. Hvor godt sker. Er det skægt? Ja. Er det skægt at være så vild? Ej, gynger. Ej, hvor vi gynger. Ej, hvor er du gynger. Hold fast. Hold fast, ikke? Hold fast, ikke? Så vil vi gerne af igen. Jeg vil gerne prøve noget andet. Ja. Nu har jeg gynget nok på den. Sæt hende ned, så. Tænk om. Kom, Sarah. Kom. Prøv at se her, drenge. Vi skal herind for at komme ind i skibet. Kom.